Vi skal i denne video undersøge polære og ikke-polære molekyler. Det første molekyle, vi kigger på, er vandmolekylet H2O. Men inden vi går i gang, skal vi have fundet elektronegativiteten for de grundstoffer, som er i vandmolekylet. Det har jeg gjort til højre. Elektronegativiteten for hydrogen er 2,1. Det skriver jeg ned ved hydrogen. Lige her skriften til at virke. Så er 2,1, og elektronegativiteten for oxygen er 3,5, det skriver vi heroppe. Elektronegativiteten er udtryk for, hvor meget grundstofatomer trækker i elektronerne. Så oxygenatomer vil simpelthen trække den fælles elektronsky, som elektronparbindingen består af, den vil simpelthen blive trukket op mod oxygenatomet. Og det samme vil ske herover. Så herover ved den anden, der vil den fælles elektronsky blive trukket op imod oxygenatomet. Det vil sige, at når elektronskyerne de trækkes op mod oxygenatomet, så kommer der en negativ ladning op ved oxygen. Og nu mangler der så elektroner nede ved hydrogenatomerne, så hernede imellem dem vil der komme en positiv ladning. Det betyder, at vandmolekylet er et polært molekyle. For den enkelte elektronparbinding, der kan man beregne differencen i elektronegativitet. Det har jeg gjort her. Hvis differencen i elektronegativitet er større end 0,5, så siger man, at elektronparbindingen er polær, og det er den jo ved vandmolekylet. Så på grund af det her, så er vandmolekylet et polært molekyle. Lad os kigge på det næste molekyle. Det næste molekyle er hydrogenklorid. Når det opløses i vand, så kalder man også saltsyre. Der har jeg igen fundet elektronegativiteten for de enkelte grundstofatomer. Og jeg skriver den lige. For hydrogen, som er hvid, der er elektronegativiteten 2,1. Og for klor er den 3. Det vil sige, at differencen i elektronegativiteten mellem de to grundstofatomer, den er 0,9. Det vil sige, at den her elektronsky, som elektronparbinden består af, den trækkes hen imod kloridatomet. Det vil sige, at der opstår en negativ ende her, og en positiv ende hen ved hydrogen. Det vil sige, at hydrogenatomet også er et polært molekyle. Det næste molekyle, vi vil kigge på, det er diklor, som er en gas. Der er jeg igen gået ind i periodisk system og fundet elektronegativiteten for klor. Den er for det ene klor, for den ene klor er den 3, og for den anden er den også 3. Det vil sige, at differencen i elektronegativitet mellem de to kloratomer, den er 0, som man kan se her. Det betyder, at den binding, der er mellem de to grundstofatomer, elektronparbindingen, den er upolære. Der er ingen af de enkelte grundstoffer, der kan trække elektronparbindingen til den hverken ene eller den anden side. Så det er et upolært molekyle. Det næste, vi skal se på, er gassen metan. Der er en model af metan. Der har jeg igen fundet elektronegativiteten, fordi grundstoffer, der indgår. Der er for H, der skriver jeg, hvad elektronegativiteten er. Den er 2,1 for hydrogen. Og for carbon, der er den 2,5. Det vil sige, den CH-binding, der er der en difference på 0,4. Så den er, da den er under 0,5, så er bindingen upolær. Så det vil sige, at den her elektronparbinding, den forskydes lige lidt ned mod carbonatomet.
Men det er ikke noget, som gør molekylet ud af til polært. Det skyldes så også, at den geometriske form. Så metan er altså et upolært molekyle på grund af differencen i elektronegativiteten. Så husk, at CH-bindinger, de altid er upolære. Den næste, det er carbondioxid. Der prøver vi at skrive, der har jeg igen fundet elektronegativiteten for de enkelte grundstofatomer. For oxygen er den 3,5 og 3,5, og for carbon er den 2,5. Det vil sige, at der er en difference i elektronegativitet på 1. Så elektronparbindingen, der er her mellem den, de enkelte elektronparbindinger, de suges over mod oxygen. Og det vil sige, at carbon får en positiv ladning, og oxygen får en negativ ladning. Men på grund af, at molekylet er meget symmetrisk i opbygningen, så er carbondioxid altså et upolært molekyle. Men husk på, når I sidder og laver de her beregninger på, elektronparbindinger, så er det altid ved den enkle elektronparbinding. Så man for eksempel, hvis vi vender tilbage til bindingen C-H, så kigger man altid på den enkle binding. Det er over den enkle binding, man beregner differencen i elektronegativitet. Det var lidt om elektronegativitet. Hej!